Ja, det er sådan en Mathias, der står i bilen. Okay. Så også det er så vigtigt. Og mange næste. Og nu er det inde. Det er hoppen. Det er meget godt. Det er op og over. Det er op og over. Så er det jo op. Og tak. Så er det over. Du har sådan en blok op og over. Nej. Du har sådan en vandfælde op og over. Kom og spring på en klippe. Det var min tis. Det var min tis. Jeg tis. Min tis. Fuck optagelsen. Christian, det er jo stille. Vi skal ligesom lægge på YouTube, ikke? Der er ikke nogen, der skal høre vores stemmer. Hvad fanden skal jeg der? Du skal jo ikke ryste den, Katrine. Det gør jeg ligesom heller ikke. Jamen, så... Så er Christian Bang Ølleby. Ølle Bølleby. Øl til Bølleby. Er du taget? Ja, jeg fik et spøgklat i hovedet. Åh, shit. Brødre. Jeg har købt nogle hapstormbrød. Er der nogen, der skal have det? Nej. Eller hvad er hapstorm? Hvad er hapstorm? Sådan en hapstorm. Det vil jeg gerne have. Det vil du gerne have? Ja. Så vil du også have en almindelig... Nej, jeg vil bare have en hapstorm. Jeg tænker bare en mening. Bare en til. Nu kommer vores stemmer med på YouTube. Jeg hedder Christian Bang Østergaard. Det var lige så altid. Og det er ham derovre. For her. Hvad er det ikke andet lystørm? Der er ikke noget. Nej, det synes jeg heller ikke. Jeg synes altså godt, du kunne... undskyld. Jeg synes godt, du kunne springe ud over for et hus eller noget. Ja, det er altså cool. Så ville der være sådan lidt action i det. Det er ikke sådan et hus, hvor det er en person. Lad være, Katrine, med film nu. Kom nu, det tager sgu tid. Jeg vil være træt af at holde den her. Nu kommer der noget meget spændende. Nu skal du godt. Der var something started. Det er bare Christian, der prøver at tale engelsk. Hvad fanden siger du? Kører nu op på et hus eller sådan noget? Det er skønt. Det har snart taget 4 minutter. Men var det der egentlig lige før? Så døde han. Slut for i dag. Må jeg gerne slukke den her? Ja. Jeg så op.